Kuppler? Ja, den fisch! Ich hoffe es mal! Prøv at høre her, Bælgebladet. Nu skal I simpelthen vide. Hvad? Jamen, det er så pænt. Okay, Bælgebladet, nu skal I høre, hvorfor det her er helt fantastisk billede. Det er fordi, den her figur hedder et throwaway overswap. Og Mille, hun har elsket det navn. Så hver eneste gang, vi har ligesom mangler en figur, så siger hun, hvad med et throwaway overswap? Throwaway to the other way. Så I har virkelig for evigt et minde her. Tusind tak, mand. Tak. Er der noget, I vil sige til Billedbladets læsere? De har jo været vilde med jer. Ja, vi har læst, hvad I har skrevet jo. Ja. Og tusind tak for al jeres opbakning, og at I har fulgt med, støttet op om os, troet på os. Ja. Jeg har givet så meget kærlighed, det har virkelig været dejligt. Og garanteret også en masse stemmer, ellers så havde vi ikke stået her. Jo, altså, det er så fedt. Tak. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.